Det, der gør Rejsby Europæisk Efterskole til et specielt sted, er, at man møder folk fra hele landet. Men ikke kun hele landet, også sådan fra verden af, hvor vi har folk fra Amerika, Sydamerika, ja, Irland og mange andre steder. Journalistik som et fag, det er et fag, hvor man får lært en hel masse nye ting, som for eksempel at skrive artikler, møde nye mennesker, hvordan man interviewer folk. Jeg valgte journalistik, fordi at jeg synes, det lød virkelig interessant, og at jeg havde lyst til at prøve noget nyt. Det fedeste ved Rejsby er nok de rejser, vi er på. Vi har 4 rejser om året. Den første er til Bruxelles og Luxembourg, den anden er til Berlin, den tredje er en skitur, og den fjerde en udvekslingstur. Fællesskabet på Rejsby Europæisk Efterskole er virkelig stærkt. Jeg tror, at sammenholdet er virkelig godt mellem alle eleverne. Jeg har fået nogle venskaber, som jeg holder meget af, som jeg nok ikke havde forventet, at jeg ville blive så tætte med så hurtigt. Man bliver meget selvstændig. Man har jo ikke lige sine forældre til at sige, hvad man skal. Vi gør også rent hver dag, så det tror jeg også, vi alle er blevet bedre til. De 3 ord, jeg vil bruge til at beskrive Rejsby Europæisk Efterskole, er fællesskab, kultur og venskab. Jeg hedder Tanja, jeg går på Rejsby Europæisk Efterskole, og mit profilfag er journalistik.